se en lidt mere sådan day in a life. Du skal trykke nu. Hvad? Du skal trykke den der patten. Nej, det gør sådan til, at den ikke bevæger sig lige meget. Okay, prøv at se. Ej, jeg skal lige sørge for, at vi filmer. Det bliver bare sådan lidt mere cringe at være sammen med nogen sådan der. Ej, jeg tager lige den her lygte. Det er ikke cringe, det er lidt mere, hvis du er inde i en butik, og du har den. Ej, altså helvede mand, jeg skal så cykelhjelm på. Kender jeg ikke bare det, når man skal have cykelhjelm på? Det bro, hvad laver du? Og husk at like og subscribe, og vi lægger det her op på min og like de 2 amigos eller slash. I kan se den i vores link, selvom jeg kan lave noget link. Nå, kom. Fordi hvad skal videoen så hedde? Skal den ikke hedde dag i et liv af af 2 amigo? Ej, det kan vi finde på senere. Så skal jeg gøre sådan her. Ej. Hvad skal vi lave? Stoffer? En vlog? Hvad så? Jeg filmer lige klokken 8 det her. Nu er jeg i skole. Hvad så? Sig hej venner. Ej. Bare sige, nu er jeg faktisk i skole, jeg var lidt spændt, at jeg kommer hjem. Og så sådan, hvor du filmer, og kommer over til mig og spørger, om jeg vil med ude. Nå, hvor vi sådan har aftalt det sådan. Hvem hvis du bare kommer ud sådan helt nøgen? Som du altid gør. Hvad for en? Skal vi tage lige ud, eller? Det er den der vej. Nå, den der var jeg så helt nede i bunden, eller hvad? Ej, nu. Vi tager helt ned i bunden. Jeg skal ud på vejen. Vi skal tage helt... Flyt dig. Hjælp. Hvad? Du ved ikke, at det er Vilhelms storesøster. Vilhelm? Ja. Og nu siger du det ikke. Fordi... Nu er Kom nu lidt. Nej. Ej, det ser bare lidt creepy med dem der var. Det ligner jeg bare. Jeg har en måde, du kan gøre sådan, så de flakker. Måske bare sætte dem fast i et eller andet i en stik. Nej, jeg sætter dem fast. Sådan, Fordi... den der. Okay, det var bedre, fordi så... Nå, kom vi sgu på den. Jeg fik det på kamera jo. Om nu lidt, mand. Fuck, hvor vildt, nu er. Det er så fucking vildt. Let's go. Så ser vi lige, ej, og tak for det, og det er sådan mega fedt. Ej, nu er det lige minus. Når du har det her. Ej, come on. Tag lige nøglen. Ej, kan du ikke lige flytte den lidt mere hen af, så jeg kan høre? Ej, come on. Nå, jeg skal ikke. Der er en
Axel. Jeg skal sige, ikke finde ud af det. Nu håber vi bare ikke, at cyklen bliver slået. Så. Eller det der, det er content. Det der med motorcyklen. Nu mener jeg, at det der med motorcyklen, det var af. Det var sgu ikke fri. Det var fri med. Det må jeg sige. Den er fri. Det der guldsuspension. Det der guldsuspension, det er over. Og farven, den er bare sådan helt... Helt guld. Når det er blokket. Jeg overvejer til det. 20. Jeg overvejer til 38. Var det 30? 38. 100 kroner på en løgn eller noget. Er det muligt? Ej, hvad er det lavet? Det er mega cringe jokes, når lige nu så bare begynder. Kan du huske, der i går, hvor jeg var oppe? Pludselig var jeg bare sådan... Hvorfor kan kæve det sort? Vi kan lide at lave det. Ah! Det er sådan her. Det er sådan her. Hvis man kan, det kan vi lave den der anden video. Hvad fuck er... Hvad? Ej, når det er sådan oliven i baconsauce. Ja, det er det, jeg mente. Og så sådan noget her. Det var fordi, vi skal til at lave sådan en syg Ja, vi laver sådan en video, hvor vi smager på alle mulige klam ting. klamme ting. Men det er Og vi billigt. kender, vi ved ikke engang, det er ikke sådan, vi prøver sådan ligesom det her 39.000 glas af lige. Ej, nu er det skal også... Det Det skal... hvor vi der- bruger 9 kroner på den her. Okay, der er så også meget i dem der. Vi kommer jo bare til sådan et uge. Vi skal spise det hele, kan vi sige. Ja, Ej, vi skal spise det. Ja, og vi skal spise alt det, der er på skeen. en masse, jeg kan finde ud af, men... Hvad? Nå, ekstra. Det her var lidt gris. Ej, jeg kom til at have mine fingre ind i det på. 5 kroner for dans. Topform for 8. Hvad er der i? De har jo fundet dem, de er søst. Ikke engang særlig tunge. Det er mega tunge, bro. 4 kroner. 4 kroner. 0%. 0%. Nå ja. Så hvad man tror, du er puf på? Hvad man tror, du er puf? Hvad Hvorfor siger fylder du efter mig? Hvad? Hvorfor fylder du efter mig, hvad? Stop med det. Det var bare sådan... Nå, tror du det Som har hørt det, nå. Jeg stopper med for Victor. Who's that cookie, man? Jeg hælder koldt vand i over. Der er jo ikke noget vand i. Så sagde du ikke, du hælde fucking godt. Du stopper mig. Nå, skal vi ikke ud nu? Har vi ikke set nok? Hvad? Har vi ikke set nok? Det er drømmekage. Det er roulade. Marcipan. Det er ikke Tærte. marcipan. Tærte? Ja. Nå, der står faktisk marcipan. Småkager. Kiks. Nå. Det der giver mig stress. Nu er jeg bange for, at jeg ikke har låst den her ting. Nu går vi ud. Nå, UD. Det står for udbesvarlige hænder.
Nu er det hjemme. Det bliver en ny ting. Det vil ikke være lige stå her. Med motorcykel. Ja, prøv lige at sige farvel. Nå. Nej, prøv lige. Nå. Vi ses.